sidde en hel del skjult sådan en træk på sådan en Dornier 96-30'er. Og der er jo været 4 mand i gang med magtmænd i 5 minutter, men må ikke have fundet det. Lad os se, hvem der bliver vinderen af det her. Det bliver Bæltedyr, og det bliver Kunstneden. Dornier 96-30'er, Peter Andersen. Ja, så slæber udstillingen bare støbt og roligt og sidder efter det store lokum af Bæltedyr. 100 meter mod, skal vi se, om vi kan nå søen os. Oh,